Hi, ich will erklären Grammatiken bei Adverbien und Adjektiven, wann es jemand Protein und wann es jemand Protein Adjektiven, die potenziell für Tilex und die den Ohrklasse zum Beschreiben eingeschrieben werden, Substantive oder Pronomina. For example, have we a black cat, wo black ein Adjektiv ist. Substantiv cat, men die kan også bruges til at noget om vores pronomier, for eksempel pronomina, for eksempel vi har he's mad, hvor mad en adjektiv til he, som en pronomin. Adjektiver på engelsk regelbøjes for at sammenligne, bruge dem til at sammenligne ting med hinanden. Og på engelsk kan man gøre det på to måder. Enten ved hjælp af endelserne er i komparativ eller anden grad, og endelsen est til superlativ eller tredje grad. For eksempel kan man se eksemplerne her, hvor man siger rich i første grad, og så tilføjer man er for at gradbøjes i anden grad, så det bliver til richer, og tilføjer man est for tredje grad, så det bliver til richest. Det er også det samme med de andre. Men der er nogle undtagelser, hvor for eksempel adjektiverne rigtig, adjektiverne right, wrong og real, de bøjes ikke med er eller est, selvom de er en stavelse, hvor man siger right, wrong. Så selvom de er en stavelse, men gradbøjes de ikke med er eller EST, men med more og most, som er den anden måde for at gradbøje adjektiverne. For eksempel, hvis man vil gradbøje real, så siger man, I want to feel a more real love, og ikke a realer love. De fleste adjektiver med to størrelser bøjes med at tilføje more eller most. For eksempel har vi famous, og i første grad, og i anden grad er de more famous, og så tredje grad er de most famous. Så man siger ikke famous, famouser eller famousest. Ja, det siger man ikke. Men hvorfor siger man de fleste adjektiver med to størrelser? Det er fordi der er nogle undtagelser. For eksempel for adjektiver, der ender med i, er eller ow, eller en konstant med li, de bøjes være til for er eller est. For eksempel har vi pretty, som bliver til prettier eller prettiest. Så kan man også sige andre eksempler. For eksempel clever, så siger man cleverer eller cleverest. Så selvom clever er et ord med to størrelser, så siger man ikke more eller most, men man siger er eller est. Men så adjektiver med tre eller flere størrelser, gradbøjes ved at tilføje more eller most. For eksempel beautiful siger man more beautiful eller most beautiful. Interesting, det er også det samme. Eller impossible, så siger man more impossible eller most impossible. Og heldigvis er der en undtagelse, så alle adjektiver, der har tre eller flere størrelser, gradbøjes ved at tilføje more eller most. Og der er en undtagelse. Men der er dog et par adjektiver, som normalt ikke gradbøjes på grund af deres betydning. For eksempel dead, hvor man kan ikke sige, at en person er mere død end en anden. Eller pregnant, ununique, boiling, freezing, hourly, daily, weekly, monthly and annual. Det giver ikke mening at gradbøje de der adjektiver. Så de bruges bare i første grad eller i positiv form. Der er en række regler for bøjning med er eller est. For eksempel hvis adjektiven er en stavelse og ender med en vokal efterfulgt af en konstant, så skal man, når man bøjer det, så skal man skrive konstanten dobbelt. For eksempel fat, som bøjer med en vokal a efterfulgt af konstanten t. Så i anden grad bliver det til fatter med dobbelt t eller fattest igen med dobbelt t. Den anden regel det er, at hvis adjektiven ender på en konstant og en y,
So einfach mal UTNI. For example, I happy, so sieht man happier, eller happiest. Die die Samen nochmal skotti, so fährt man U und hilft für I. Und eigentlich wird da einer mehr I, I vorwein, so hilft man nicht in IR, oder IST, so ungemein skor I double M zugang. For example, for simple, so die bei simpler, oder simplest, und hat hilft für die unadmantiv für i zugang oder unadmantiv für i zugang. Da ein Radio eigentlich über zum Kalbriges ich regelmäßig und der für example eigentlich über gut sorry gut well bad little far many much old und die so sehr kann man nicht sie at ein Real wert intensiv für i la more or most. Men blöd, for example, good to better or best, bad to worse and worst, little, to less or least, eller smaller or smallest, kommer an på hvor man prøver den. Og så også med de andre. Men man skal passe på, at many og much, de tilhører også andre ordklasser, så det er ikke bare adjektiver, men de kan også bruges til andre tilfælde, udover adjektiver. Og der er to adjektiver, som skal bruges på to måder. Og det er det, man kan se herunder. Old og late. Og det skal bruges i forhold til, hvor man bruger dem. For eksempel older. Old bliver til enten older eller ældre. Og forskellen mellem dem, det er, at older, de kan bruges for generelt alting, både for mennesker, men også for genstand. Men ældre, det er kun til menneskerne. For eksempel siger man, I have a, my car is older than yours. Her kan man ikke sige ældre, like my car is older than yours. Det giver ikke mening. Men man kan bruge ældre for både person, men også genstand. For eksempel siger man, at my older sister, eller man kan også sige my elder sister. Adjektiver kan bruges forskellige steder i vores, eller kan placeres forskellige steder i sætningen. For eksempel kan det være foran substantiv, og det kaldes for attributiv. Så man kan sige for eksempel, a tired man came in, hvor tired er adjektiv til vores substantiv, man, som kommer efter vores adjektiv. Men det kan også være prædikativt, hvilket betyder, at de bruges som subjektsprædikat. For eksempel, he was tired. For eksempel, he was tired of all the bad news. Så er det, at tired her er en subjektsprædikat. På engelsk kan man ikke bruge adjektiver alene, eller adjektiver man kan ikke stå alene, som de er, som man kan gøre på dansk. Og det er for eksempel, når man siger, jeg hjalp en bilist for at krydse over vejen, så her man, så siger man bare blind, uden at bruge nogle andre ord, kan man sige. Men på engelsk skal man bruge noget, der hedder still ord. Og det er så stutte ord. For eksempel i det her tilfælde, som jeg lige har sagt på engelsk. På dansk, så skal man tilføje person på engelsk, som er en stutte ord til vores adjektiv. Så det bliver til at I helped a blind person across the street. Eller man kan sige I helped a blind a man across the street. Man skal i hvert fald have en anden ord, eller som ofte er en ting eller en person. Så man kan ikke bare sige, I helped a blind across the street. Det kan man ikke sige på engelsk.
Hvis man vil prøve flere adjektiver foran, foran det samme ord, så er der en tommelfingerregel, som siger, at der skal være en rækkefølge, eller at der er en rækkefølge. Og rækkefølgen kan man se her. Eksemplerne kan man se til højre. For eksempel siger man, The store sells many green velvet hats. Så her har man brugt tre adjektiver, many, green og velvet. Og rækkefølgen er, at de første ord, many, det er en mængde, så de første rækkefølge. Den anden ord, det er farve, som kommer efter mængde i hvert fald. Og så den sidste ord, det er velvet, som kommer til nummer 8, en af de sidste, man skal bruge, når man prøver flere adjektiver. Andre eksempler, for eksempel, he live in a square red wooden house. Og her er de tre adjektiver, som man bruger. De er form, farve og materiale. Så når man vil bruge dem, så skal man følge efter rækkefølgen. Og det sidste eksempel er det for eksempel, that this cookbook contains a wonderful new American recipe. Og wonderful new American, det er tre adjektiver, som er henholdvis holdning eller og nationalitet. Man kan også lægge mærke, at når man prøver nationalitet, så skriver man det altid med store bogstaver. Det er også for American, A er store bogstaver. Så lige meget hvor i sætningen man prøver dem, så skal man skrive nationaliteter med store bogstaver. På engelsk får man ikke falsk komparativ, som man gør på dansk. For eksempel på dansk kan man sige den der sætning, at det var en længere gåtur hjem. Og her, selvom man ikke sammenligner vores sætning med andre ting eller andre sætninger, så siger man alligevel længere gåtur hjem. Og det betyder bare, at det var en lang gåtur hjem. Men det kan man ikke gøre på engelsk. For eksempel, man kan ikke sige, it was a long walk home. Man kan ikke sige, it was a longer walk home, men man skal i stedet sige, it was a long walk home, hvor man bruger adjektiven, hvor man bruger grundformen af vores adjektiv lang. Eller man kan også sige, it was a rather long walk home, hvor man bruger grundformen af adjektiv lang, og så en passende adverbium. For eksempel her var det rather, men det kan også være andre adverbier i, kommer an på, hvor man bruger dem. Men man kan i hvert fald ikke bruge falsk komparativ, hvis man ikke sammenligner en sætning. Så vil jeg snakke om en anden ordklasse, der hedder adverbier, eller biord på dansk. Og det er den ordklasse, der beskriver egenskaberne ved verber, adjektiver, andre adverbier eller hele sætninger. Så forskellen mellem adverbier og adjektiver, det er, at adjektiver lægger sig til navneord og pronominer, mens adverbier lægger sig til andre ordklasser. Her kan man se forskellige eksempler for adverbier, som lægger sig til forskellige ordklasser. For eksempel den første er, he walked slowly. Og her er slowly en adverbie, der lægger sig til en verbum walked. Mens den tredje sætning, det er, he was very happy. Og her very er en adjektiv, der lægger sig til happy. Så man bruger adverbien very, som beskriver noget om vores adjektiv happy. Den femte eksempel, det er, he hit that ball frightfully well. Og he hit that ball frightfully well. Og her er frightfully en adverbier, der lægger sig til en anden adverbier, well. Mens vi har den syvende eksempel, det er, you might find her there. Der her er en adverbium, som er en still adverbium. Og det sidste eksempel, det er unfortunately,
it's lost. Oh yeah, unfortunately, der in Albania, der Lager sagt, die Hilfe Setting, it is lost. So die Setting als Albania, die Setting als Albania, mein Pro hier. Alverbio can place its fossil solar setting outhang of vision tube alverbium the tail um. For example, for small alverbio it is some at the places melem subject over bello. Example can be he often forgot her books, so alverbium often placed melem subject he aber wer bei Lönn vor Gott. Wenn ich auch hänge die welchen Typ Erwerbium man braucht, for example, für Settings Erwerbium, kann ich vielleicht das Plätze jetzt drei fossile Stöder. Die erste, die ja, die kann Plätze jetzt fast in Setting, so man kann sie ein Beispiel. Luckily, we weren't late for the party. Wenn die kann es in Setting, for example, he's always running late. This is can persist is setting. For example, we weren't late for the party. For the party, luckily. So they come and put we can to alverbium to add tailor. For angels, scale man melem two foskeli typa alverbia. Die første, die er aflette alverbia, som dernes ved at tilføje endelsen lu til adjektivform. For eksempel, adjektiven soft bliver det til alverbia, hvis man tilføjer lu, så det er softly. Quiet er quietly på adverbium, adverbiums form, adverbium form. Eller loud er loudly. Der er dog en række regler for at tilføje LU. For eksempel hvis adjektiven allerede ender på en U, eller en U og en konstant før U, så ændres U til I. Så for eksempel happy bliver til happily. Eller hvis adjektiven ender på LI, ændres I til U. Så comfortable bliver det til comfortably. Og hvis adjektiven ender på EC eller ECAL, så ændres de til ECALLY. Ikly, kan man sige. Så for eksempel tragic bliver det til tragically, eller comical bliver det til comically. Den anden type er alverbia, de er fødte alverbia, som er alverbia, der ikke dannes af en adjektiv, så de er alverbia. For eksempel very, more, most, now, then, here, always, often and never. Det kan være lidt
Dich haben wir lett at glem at diese Ohr aus Elbebier, wo die Männer wenn die hat fokussiert mehr auf LU LU Ernesen, da die Fließe eigentlich die war er alle die eigentlich die war so die Name LU. Wenn man sich aus like merkt die, man sich aus husk at die Ohr jeli halt ne und die aus Elbebier. So, um die sechste Video ist like, um vorzugehen mit dem Adjektivo Alvebio, ob wann aus jemand Proteine, ob wann aus jemand Protein N i Setning. Eigentlich die war Albe wie Bege zu beschrieben auf Ohrklasse. Mein Fossil mit dem er hat die Werf aus euch beschrieben auf Fossil Ohrklasse. Eigentlich die war beschrieben auf Substanz die war in der Naune oder Pronomina. Mein Albe wie lege so die Verbe, eigentlich die war Albe wie auch hier ist es nicht. So der die Generalfossil mit dem. Die ein typisch Beispiel, dass man Blender die zu mir hinein, obwohl die Pro dem verkehrt die Setting. Hier habe ich zwei Settings, wo man hat braucht Ohrklasse den verkehrt. Den ersten Setting, der the food tastes really well. Auch hier sieht man pro gut ist ein Vowel. Da will er ein Adverbium, wenn den Ohrklasse man sich pro hier die beschreibt nur um Food, zum ein Substantiv oder Taste. So sind denn ein Substantiv, man will man will beschreiben, null um. So ist jemand pro Adjektiv. Den Ansetzung, der all the soldiers fought brave in the big battle. Auch hier ist jemand umschreiben, brave, die bravely. Da man will beschreiben, null um, wer beide fought. So der man ist ja pro LWBM bravely oder Adjektiv brave. Ja. Die wird die.